Jeg vil fortælle om tre årtier, som jeg normalt ikke snakker om. 2003 mistede jeg to personer, som stod mig nær. Min bedste kammerat Ivan, og så senere på året min første stedfar. Så når vi frem til 2015, hvor jeg igen mistede to personer, jeg holdt meget af. Den ene dør den 20. januar, som var min anden stedfar. Den tredje dør i september måned, 28. september, som er min tredje stedfar. Ham jeg mødte først, han hed Henning Falk Smedegaard. Den anden jeg nævnte, det er Arthur Nielsen. Så når vi frem til 2017, hvor jeg først mister min far den 15. marts af kræft. Den 11. maj dør min mor af sorg. Jeg er ikke selv kommet over det, for det er svært for mig at komme over de tre årstal. Jeg vil ønske, at jeg kunne se dem en gang imellem. Og de sagde til mig, jeg har det godt. Du skal ikke sørge over mig. Jeg har det godt der, hvor jeg er. Jeg gik jo til to af mine allerbedste venner, kammerater, familie, brødre, som jeg kalder dem. De brugte mange dage og uger og nætter og timer på mig. Og det er evigt taknemmelig for den dag, det de gjorde. Udover at du kan tale med en venner, så kan du også gå til en præst, hvis du har brug for at snakke om det. Hvordan oplever du, at folk håndterer deres sorg? Dem, der kommer til mig, de er ret gode til at tale om deres sorg. De kommer, fordi de gerne vil have hjælp. Og så inviterer vi, altså som præst, så inviterer jeg også til sådan nogle sorggrupper. Så vi har nogle rum, hvor man bare kan komme og være sammen med andre og dele, hvordan man har det, når man nu har mistet en, som står en så nær. Hvad har du af råd til folk, som har mistet? Selvfølgelig synes jeg, at det er en rigtig god idé at komme og tale med andre, der oplever og har det på samme måde som en selv. Og hvis man ikke har det så godt med det, at ikke orker at være sammen med så mange andre, fordi det er jo også en del af det, når man er meget ked af det, så bliver man også sådan mere indadvendt. Man har ikke lyst til så meget. Man har det altså. På alle måder har man det måske meget dårligt. Og hvis man ikke har det overskud at komme og være sammen med andre og dele sin sorg med andre, så alligevel finde en, man kan komme til. Måske bare være sammen med. Det kan være det en, man er meget tryg ved. Og så prøve at være opsøgende forhold til at tale med en, man har det godt med, og som man også kan være stille med. Jeg har hørt, at sorgen også kan være en diagnose. Hvad mener du om det? Når sorg bliver en diagnose, så er det nok fordi, at det fortsætter nogle gange. Det er også det, vi kalder for kompliceret sorg, når det er, at det hænger sig lidt fast, at man ikke måske skal man ikke bruge det her ord med at komme videre, men i den forstand, at man kan bedre være med de svære følelser, at det ikke fylder det hele, sådan at der går et år eller sådan, hvor det er, man kan mærke, men det er stadig, altså sorgen og savnet forsvinder jo ikke. Det skal man, det på en eller anden måde noget, man skal lære at leve med. Men hvis man oplever efter lang stykke tid, at det stadig følger næsten det hele i ens liv,
Så og man altså man kan sige, man er kommet til at hænge lidt fast i nogle svære følelser, og så bliver sorgen jo kompliceret, så kan man godt sige, at ja, den diagnose er der måske, at man siger, at så er det blevet til kompliceret sorg. Mange tak. Selv.